Vi er så klar til Bentes første tur på cykel med malermutter i dyb sne. Venstre! Venstre! Altså venstre! Sådan! Så kører Bente endelig. Det er Bentes første tur. Det er svært at styre det kamera helt derude. Sådan. Bente ønsker jo altid at få et billede af, at jeg står på røven. Hvad er nu det? Jeg skulle lige se, om der kommer en bil. Kom så hjem! Kom så der! Hip! Hip! Dygtig! Dygtig babyer! Nej! Og se en glad Bente. Nej, hvor var det? Skatterbas. Så skal du bare hele vejen rundt om den bygning, forbi de andre, og så skal du hele vejen derud. Ja, lille skridt ad gangen. Op på siden af det træ der, og forbi den anden skov der. Den skov derom. Og så hele vejen der rundt på den anden side af skoven. Hele vejen rundt, og så kan vi ikke se mere. Der er kun 12 kilometer. Så kører vi ind igen. Nå, nu synes hun det er sjovt. Kom så, kig os! Skal de vist lige chatpisse eller et eller andet. Naboen derinde har nogle hunde. Hvor kan jeg ikke finde ud af det kamera her. Det er, så skal man lige forsvinde ind i sneen. Det er meget, meget sjovere at rende ind i sneen. Her! Kom så der! Kom så! Ja, så kom der! Kom så! Nej! Gip! Skatterbasser!